Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til Unit Nerf Review. Så som I kan se en lille bitte smule her, men hvad med at jeg tager den frem, så I vil kunne se præcis hvad det er. Og det er ham her. Jeg kan huske en af de ting, jeg synes, der var virkelig cool ved en, det er bare, at der er pump-action her i. Og jeg kan huske, at det var en, man kunne købe, hvor der rent faktisk var to styks her i. Jeg mener, at det var den her grønne en, og så mener jeg, at den var orange. Kan det passe? Tænk, at den er fra 2009. Man kan se, at skuden lige ligger her i. Og jeg kan huske, at man også fik sådan en vest med. Men jeg er lidt i tvivl om, hvor den ligger. At man kunne tage på, og så kunne de hænge fast. Men det er simpelthen derfor, at der lige er det her på her. Men nok om det. Vi ved jo alle sammen, hvad der så sker nu. Shooting this time. Så, ja. Simpelthen, så. Vi kan vist godt se, hvad der foregår. Igen. Det lyder faktisk fint, faktisk. Quite nice. Nå. Lad os se, om jeg kan få jer med her lige om lidt. Så. Gør vi lige sådan her. Se om det ikke... Vi låner nu, når vi kunne... Så gør. Så, ja. Lad os se. Jeg kan låne nogen af forhåbentlig godt se mig. Jeg tror det går. Det går vist. Så. Igen. Og ja, jeg kan lige få jer med her nemlig. Sådan der. Så jeg har en chance for at se, hvad der foregår. Helt præcis. Lad os se, om jeg vil kunne pumpe den sådan her. Og se, springfjederen, der sidder her i, er ikke så stærk igen. Men jeg synes nu stadigvæk, det er lidt utroligt, at den stadigvæk... Så tror jeg faktisk ikke, at der er flere i, at den rent faktisk stadigvæk kan skyde dem. Hvis man tænker på, at hvor gammel den egentlig er. Men du kan tro, mig og min brormand, også kendt som... DJ Unormal, at vi har haft lige et øjeblik og haft det sjovt med dem. Det kan jeg godt love dig for. Vi rendte rundt og skød hinanden med dem, og så kunne vi se, hvor at vi ramte point. Jeg mener, det var omkring 10 og 20 og 30, hvis jeg ikke skulle tage meget fejl. Og hvis jeg nu skulle være så heldig at finde den, så skal jeg definitivt i hvert fald nok tage den med til et andet review, så jeg vil kunne vise den med en anden løbkund selvfølgelig. Men det er også simpelthen også kun, hvis jeg er så heldig at støde på den. Hvem ved? Måske er jeg heldig.
Lad os lige få foldet dem her ud. Se om jeg vil kunne få det som nogenlunde lige. Og se om jeg kan få skudt klappen op. Det er en lille smule skævt. Right there. Yes. Det er faktisk lækkert. Nu kommer der faktisk sol. Så hey, det er bare med at så nyde det. Jeg rykker mig lige en lille smule ind. Og lige får rykket herover. Det som I kunne se herover, det var skam den anden stol. Ja. Lad os få den reload. Jeg ved ikke om jeg har alle skud, men det finder jeg ud af. Så jeg simpelthen bare sørger for at sætte dem ned og simpelthen bare et lille bitte prik, det plejer jeg nok. Eller push ned, som det nu bliver kaldt. Og ja, du kan simpelthen dreje den rundt sådan her, for at være sikker på. Og, men ellers, for at være sikker, så kan du stort set gøre sådan der faktisk. Så jeg vil kunne komme til at sætte dem i. Og igen, det er også meget hurtigere, hvis du er sikker på, at du ikke kommer til at ødelægge noget i den, nemlig. Der skulle være tre huller mere. Men send den. Det var det nemlig. Det vil jeg lige vise jer nogle par gange. Og lige så hurtigt jeg kan trykke på aftrækkeren, så hurtigt kan det komme til. Så ja. Så er det pump, og så ellers bare gå i gang igen. Så, og ja, altså, efter du har pumpet, du kan stort set holde den med en enkelt hånd jo. Hvis det er det, du vælger. Men rigtig, rigtig fed. Dodge Attack, eller sådan noget hedder det vist. Men jeg er nu ikke sikker. Men det er i hvert fald en god, gammeldags klassiker. Det er helt sikkert. Jeg tænkte, ved du hvad, jeg skulle gerne vise den stående en lille smule. Skidt kan jeg se. Så jeg ikke lige kan få det her væk. Det er vist fint. Man kan overraske fjenden ved at have en ekstra skud i bunden. Så det er faktisk rimelig cool. Tro mig, det har jeg også brugt et par del gange. det var godt. Men ja, det var faktisk det, jeg lige havde på programmet i dag, nemlig. Så ja, tusind tak, fordi I er sat med den her gang. Hvis I synes, det er fedt, så sørg for at like videoen, del med venner og familie. Og så er der så sandsynligheden chance for, at jeg vil lave en mere, fordi jeg har lige nogle par enkelte stykker igen, nemlig. Lad os se, om jeg kan få dem fundet frem, nemlig. De ligger jo sådan lidt hister, pister, hister der, når jeg ikke bruger det så meget igen. Men det er meget sjovt at se dem igen og review og fortælle dem til jer. Det er helt sikkert. Det var faktisk det. Pas godt på hinanden derude. Til næste gang. Hej med jer.